Goddag kære venner. Her kan I se de dejlige valnødder, som vi fik af jer her nede ved Rævebjerg i slutningen af juli måned. Hvis I ser godt efter, så kan man se, hvordan at valnødderne ligger derinde i glasset. Og hvis I også kigger godt efter, så kan I se, hvordan det ser ud, når jeg vender glasset om. Lige nu kan I se, at det er mørkt heroppe, og det er ganske gennemsigtigt og klart hernede. Det vil blive blandet sammen, når jeg vender den på hovedet. Sådan her. Det er sådan, man gør, når man skal lave snapsen. Fordi så vil det her blandes fint sammen, og så vil det få den der karakteristiske valnødsmag, som smager så dejligt, når man skal have sig en valnødsnaps. Og hvis vi er heldige til jul, og hvis Ilse opfører sig lige så pænt, som hun plejer at gøre, så kunne det jo være, at hun kunne få lov til at smage en snaps. Skål! Det smager godt.